Kære alle teater og teaterforeninger, August Strindberg skrev i 1884 for Frøken Jolie som en skandaleforestilling om forbudte erotik og hemmelige drømme om at ændre sit liv og om at blive fri. Strindbergs syn på det kvindelige køn og det mandlige køn for den sags skyld er en provokation, som vi gerne vil udfordre her på Vendsyssel Teater. For vi synes faktisk, at stykket stadig stiller spørgsmålstegn ved, hvor langt vi egentlig er kommet i forhold til ligestilling og magtpositioner og køn og klasse. Frøken Jolie er en ægte klassiker. Godsets unge Frøken Jolie og herskabstjeneren Jean tiltrækkes og fortaber sig hinanden i en rus af begær. Men kan deres forventninger til hinanden indfries? Nattetimerne byder på erotisk og socialt magtspil med fatale konsekvenser. Hør Christoffer Berdals egne ord her. Altså Strindbergs Frøken Jolie er jo en fantastisk fortælling om den meget store længsel efter at blive set og forstået af et andet menneske, og hvor vi møder både Frøken Jolie og Jean, som den her helt magiske aften prøver at realisere deres drøm og lige pludselig ser sig selv og hinanden alt for tydeligt. Denne magiske aften, som Christoffer fortæller om, er en Sankt Hans aften, hvor et skæbnesvangert trekantsdrama udspiller sig. De tre skuespillere, som skal forløse den drama, kan I hilse på her. Hej, jeg hedder Maria Kortsen, og jeg skal spille Frøken Julie. Og jeg glæder mig bare helt sindssygt til at lave den her forestilling, fordi ja, Frøken Julie er en total drømmerolle for mig. Og så glæder jeg mig til at komme ud i Danmark og spille noget teater for rigtige mennesker i rigtige sale, som ikke er online. Jeg tror, at vi har brug for at mødes i teateret mere end nogensinde lige nu. Så det bliver fedt. I skal selvfølgelig møde mine fantastiske medspillere, som er... Mig. Jeg hedder Albert Stein Ankerstjerne, og jeg skal spille Sean, som jo er den her herskabstjener, som både lader sig forføre, men også forfører og manipulerer den unge Frøken Jolie. Og udover at spille sammen med Marie Kortsen, altså Frøken Jolie, så har Sean jo også en forlovet, nemlig køkkenpigen Kirstin, og hun spilles af Linnea Foss, som er mig. Jeg skal spille Jeans forlovede Kirstin, og ligesom de to andre glæder jeg mig rigtig meget til at skulle spille på Vendsyssel Teater. Og ikke mindst glæder jeg mig rigtig meget til at dykke ned i Strindbergs univers, som jo handler om blandt andet kønskamp og magtstrukturer og sådan nogle tematikker, som i den grad også har relevans i dag i disse tider. Og hvorfor Vendsyssel Teaters opsætning af Frøken Jolie bliver noget ganske særligt, det kan Lars garanteret sige noget mere om. Det kan jeg. Vores version af Frøken Jolie er tro mod Strindberg og hans præmisser. Vi giver nemlig den gamle historie en moderne dynamik, som udfoldes i Maja Nelsons smukke scenografi, der sætter stemningen for den lyse og lune midsommeraften. På Vendsyssel Teater har vi tidligere spillet store dramaer, men det er første gang, at vi sender en klassiker videre på turné. Vi glæder os til at spille Frøken Jolie for jer.